Sådan, ja. Okay, så kan du bare begynde. Ja, men altså... Det er nok meget, fordi altså, det er ikke noget værd, de der flasker. Det er, fordi det er hvid vin og sådan noget, ikke også? Nå, men det smagte jo ellers meget godt, de der. Ja, men nej. Der er ikke sådan... Nej, Axel, jeg har ikke tid til Nej, det har jeg, men så må du smutte op, så gør jeg lige det. Men det er de andre faktisk. Ja, det ved jeg, men Jan, men jeg tager lige det hele, du ved, sådan. Vi må ikke glemme nogen. Så, fordi den er fra 89, ikke? Mm-hmm. Så det kan godt være, de... 88. Ja. 88, ja. Ja. Så tager vi dem alle sammen, sådan stille og roligt, ikke? Så... Ja. Lad os se, hvor er det, der giver frem. Hélène, Chateau Hélène. Nå ja, det er klart, så... Der står ikke noget hvornår. Nej. Ja, 94. Ja. 94. 90. Ja. Montbazillac. Hæ? Lubiac. Det er også 78. Ja, se så. Så vi fræ. Så med fræsker. 94. Okay. Hvornår er den fra? Nå, den er fra 1978. 1992. Det var en af de Saint-Emilion. Grand Cru. Grand Cru. Saint-Emilion. Hvad vil det koste at bestille sådan en i restauranten? Ja, 78. 1988. Det... Pinot de Charente. Ja. Ja, Ja, okay. det er fint. Så.